Hej Dagsværk. Vi står her ved Porvenir ved Rio Corrientes, og vi skal hilse fra mange af de landsbyer, hvor vi har været i løbet af de sidste par dage, hvor folk godt kan huske dagsværkerne og ved, hvad det er for et projekt, vi har lavet. De er rigtig glade for det, der er sket, og vi kan se, at de stadig bruger skolematerialerne. Vi kan se, at der er en større bevidsthed omkring miljøet. Men vi kan også se, at der er en massiv olieforurening her stadig. Det er sådan, at her i løbet af den sidste måned, så har Fekonaco, som er Ibis' og dagsværkspartner, de har haft besat 206 oliebrønde. Og efter at have besat dem og lukket dem i 14 dage, så er regeringen gået med til at lave en ny aftale, som ser rigtig spændende ud, og hvor der kommer penge til landsbyerne, og der også bliver ryddet op i 92 af de olieforurenede steder, der er rundt omkring. Det er ikke fordi, det er løsningen, men det er et stort fremskridt, og det viser, at vi har en stærk partner, som kan kæmpe for deres sag. Den skal vi ind her i landsbyen nu og præsentere for landsbyen, så de kan sige, hvad de mener om det.